Hvad siger du til, at jeg betaler den første måneds leasingydelse? Som I kan se her, så er vi begyndt at få maskiner på lager igen efter en hård tid med corona og så videre. Det vil vi gerne fejre med en finansieringskampagne via Cat Finans, som løber året ud. Så jeg vil gerne betale den første måneds leasingydelse, hvis du vil købe en af de maskiner, jeg har stående her. Ring på 70 25 22 11.